Virkecamp. Finn Holger. Hej, jeg er Majse, og er så klar på det her års Roskilde. Hvor der er nogen, der sagde Freja. Og Kaja her. Daniel her. Hej, så det er Anna her fra Hoi An i Vietnam. Jeg er simpelthen taget ud og rejse, samle noget energi, få noget sol, så jeg kan vende stærkt tilbage og være klar til Roskilde 2026. Det bliver så nice. Guess who? Anna her. Ja, jeg er 2. Spicy Mami Josse. Og rosinen i pølser den her. Altså, a.k.a. Finn Holger. Og du tænker nok, hvad fuck betyder det? Stjerneløb. Ja, I hørte rigtigt. Vi vil lave det vildeste drukstjerneløb. I vil blive sendt ud, hvor I skal finde en masse Finn Holger. Der er altså flere end en. Og hver Holger vil have en udfordring til dig, såsom shotsmaling, Med en poster. Vær væskeægte paparazzi og tag et billede med en random. Tag en bong. og sæt hugen på Holger. Og mange flere udfordringer. Kort sagt vil vi lave et stjerneløb, hvor man dyster imod hinanden på tid. Vi vil stå rundt omkring på pladsen og fungere som poster, hvor folk løber hen til os og får en lille udfordring. Og vi vil selvfølgelig være uklædt som forskellige slags Holger. Og til sidst, der kårer vi altså vinderen, hvem der klarer det hele hurtigst. Hej, jeg hedder Majse, er 20 år og glæder mig så meget til at forhåbentlig kunne lave den her camp. Så meget, in fact, at jeg har lavet en lille ting til vores camp. En lille Finn Holger maskot, som vi kan have med og bringe god ånd til hele ugen. Jeg er ikke lige færdig med ham endnu, men jeg tænker at lave en lille rød og hvid stribet trøje og en hat til ham og finde nogle briller, så vi kan have en fin lille maskot. Vi glæder os også super meget til at være en del af fællesskabet i Common Ground, og synes det er så nice, at det bliver arrangeret af højskoleeleverne fra Roskilde Højskole. Vi glæder os til minigolfen, vi glæder os til fællessangene, vi vil selvfølgelig også være med på rengøringsholdene og sørge for, at vores camp er så renlig som muligt, og genbrug og smide ud og genanvende det hele. Og så også selvfølgelig hoppe rundt til alle de andre camps events og være så meget hos dem som muligt. Og der er selvfølgelig altid åbent i vores camp til forskellige aktiviteter som ølbowling og beerpong, og alle er inviteret. Samtidig vil vi i vores camp høre en masse fed musik, som der ligesom vil fungere rigtig godt som morgen til de mange fede koncerter, som der er på Roskilde.